I dag der prøver jeg jo altså de nye fiduser fra Trout Collection. Den jeg fik på den første her, det var den her. Der er eddermame knald på, det er fedt. Perfekt til guldladerne også. Så er der jo også kommet den her version. Super fede farver. Og her, nu er der altså virkelig kommet pange på. Ultraviolet, hele balladen, alt det glow, der overhovedet kan være i. Og den sidste, og nok også den, jeg er mest spændt på, fordi den er sådan lidt mere afdæmpet i det. Man har stadigvæk den chartreuse UV glow her. Og det grønne, den er altså fed. Den tror jeg altså godt, den kunne tage et eller andet artagtigt. Men den første er i hus, så lad os få prøvet de andre farver af også. Ja. Åh, det er egentlig gode. Ej, den stikker af. Hvor fanden er den henne? Det var da helt vildt. Den ønsker ikke at stoppe. Det var da helt sindssygt. Den må da blive træt på det, så nu kommer en retur. Det var en negativ fisk. Nu skal du ikke lave kunstner. Så, kom så. Kom så. Ja, tak. Det var den giftige. Det er altså sådan noget, der kan gøre en glad. Det er altså bare, når det hele det spiller. Det er altså de fede farver. Det virker. Og tredje farve. Fedt, mand. Kom så. Nemmere, når de selv svømmer på landet. Sådan, mand. Så var der fisk på tredje farve. Det var den der. Og vi har fanget på den der. Og vi har fanget på den der. Nu er det altså sidste farve. Det var jo den her lidt sjove farve, den sort-grønne glow med hugpunkt bagpå. Lad os se, om ikke også den kan tage en. Ja, tak, mand. Fjerde farve. Anden kast. Sådan. Ej, man lige tabte den der. Den var godt nok fin. Men de er aggressive. Ja! Fuld hus, mand. Sådan.
så... Igen på fidusen. Skal man nå ud i fyld, mos og fisk, husk nu at få noget ordentlig beklædning på, fordi der er mange steder, hvor man kan gå ud i vandet. Og vaders er altså genialt herude, så varmt anbefalet, hvis I skal fylde mos. Nej, den er stor. Hold nu kæft, mand. Sådan. På fidusen. Kender ikke det, at man bare har behov for at komme ud og fiske? Altså, heldigvis lod det sig gøre. Der blev lige tid i kalenderen. Og nu er det altså på tide at få dem her prøvet. Det har bare været en fed dag. Altså, alt fra Max Flex til fisk, der stikker af over på modsat side, til også selvfølgelig endelig en ny PR. Og jeg nævnte jo i morges på de nye farver her, at den her, den kunne altså et eller andet garanteret. Det skal nok blive special, og det skal jeg da lige love for. Det var den store, den tog på, og ja, altså, det er bare fede farver. Og der var jo lidt kontrastfarver med altså, alt det UV og alt det glow, der overhovedet kan være i. Og så de to, hvor der stadigvæk er MJ på bagsiden. Altså det her hugpunkt, lidt mere afdæmpet i farverne. Og i dag, altså det jeg fik fest på, det var altså de her to. Men så igen, jeg skiftede også hver gang, bare for at fange på en hver farve. Men jeg er 100 på, at der er en helt ny favorit, der bare altid skal være i voksen nu. Det er da bare, det er da fedt, når det endelig lykkes. De nye er super fed, men det er første version altså også. Har du ikke fået dem endnu, det er de sidste, der er. Altså, det er med at få fat i dem, mens de stadig er der. Fordi der bliver ikke produceret flere af dem. Det er jo så nemt, fordi fidusen er jo altså solgt, så der bliver ikke lavet flere af dem her. Få dem købt før din makker. Nu lader jeg egentlig tørre her, for hold da op, der kom vand i dag. Tak fordi I så med. Knæk og bræk derude.